Hej, jeg hedder Maria Berntsen. Jeg har lavet en større serie af ovenfaste fade skåle til ægbakker. Jeg er uddannet på akademiet, hvor jeg har gået flere år og gik videre i Bordeaux på arkitektskolen der. I en periode arbejdede jeg meget med at lave figurlige ting, som var luftige, men som i virkeligheden havde en spændstighed over sig. Det her er en lille torso. En ret skøn arbejdsgang, fordi kroppen er dybt fascineret af. Kroppen er jo det mest fantastiske formarbejde. Jeg vil gerne fortælle lidt om den serie, som jeg har lavet til ægbakker. Jeg har arbejdet med nogle ret enkle former. Den cirkulære form og den ovale form. Det skal være sjovt, det skal være en oplevelse at tage fat i din skål nede for skuffen eller have den stående fremme. Det skal være en følelse af, at her oplever jeg noget nyt. Denne her skål er super velegnet til at lave en salat, til at lave en kylling i ovnen, med masser af grøntsager, til i virkeligheden er den stående som frugtfad. Det, jeg synes, der fungerer rigtig godt i serien, det er de her skåle, som i forhold til hinanden kan placeres og forholde sig til hinanden på en rigtig fin måde. Det er objekter, som man kan stille i forhold til hinanden og nyde den farveskala, der er. Jeg har taget udgangspunkt i et billede fra Møns Klint, som afspejler en masse fine farver, hvor jeg har plukket nogle af dem til min serie. Det er fra det gyldne til det sandede, til det grønlige, til det blålige, til det grålige i havet og i himlen. Og det er et enormt fint samspil, der er.